I dag står jeg foran magasin sammen med Jon, fordi vi skal dyste i tre forskellige udfordringer. Hver udfordring repræsenterer en af menneskets sanser. Første udfordring repræsenterer synssansen. Vi skal nemlig finde ud af, hvem har det bedste øje af mig og Jon. Og hvordan gør man det? Det er jo selvfølgelig ved at sammensætte det bedste outfit. Vi har nu hver især 5.000 kroner til at style for til den anden person. Og til slut vil en stylist komme og vurdere objektivt, hvem der har gjort det bedst. Lad os komme i gang. Vi skal have et outfit til Ralle nu. Det vi skal tænke på, det er, at jeg skal jo style et outfit til Jon. Og jeg kender jo godt Jons smag sådan lidt. Han har meget lidt sådan en normal landmandens vibe, vil jeg kalde den. Han går meget op i sådan, måske lidt ligesom de her, sådan nogle cargo-bukser, kunne han godt lide. Men jeg har tænkt lidt over det, og jeg synes måske, vi skal prøve at udfordre Ralle lidt i dag. Jeg tror faktisk, lad os lige gå ned til nogle sko, Mo. Det her er jo et godt sted at starte ens outfit ved skoene. Mange mener jo, skoene er det vigtigste del af outfittet. Det her er jo noget, der er blevet sindssygt på mode lige pludselig. Sådan nogle her f***ing, jeg vil kalde det sådan nogle dad shoes, grand dad shoes. Men det er jeg ikke til. Ej. Hvor ville det være vildt at give ham sådan en her sko. Jeg kunne aldrig forestille mig at gå i sådan en sko her. Altså, jeg aner ikke, hvilket mærke det her. Men de er sgu da stilet nok, ikke? Jeg føler, den her er lidt spændende, men den er også lidt risky, føler jeg. Ved du hvad? Hvad står de her til? 1099. Jeg går med dem her. Første del er outfittet. Nu skal vi have fundet et par bukser. Ja, der har vi altså lidt forskelligt. Lidt Adidas Gazelle, Campus, Adidas Specials. Så hvis vi skal være helt ærlige, altså det er den her vibe, jeg vil ud i dag med Ralle. Det er herude, vi skal ud i. Speed. Ej, sjov speed. Jeg synes jo personligt, at de her de er voldsomt grimme. Jeg tror, vi ender inden for den her ramme i dag. Det kan jeg godt forestille mig. Cargovejen, in my opinion, cargobukserne er allerede lidt uddød. De har sygt det så stilet mere. Suitbuksevejen, nej. Der er nok mange, der vil mene. Søndergaard, du vil have tabt suiten fuldstændig. Nej, altså, jeg ved ikke, om det er risky eller ej. Jeg ved det ikke. Jeg har faktisk godt set det for mig. Ja. Jeg tror, vi har fundet en vinder. Bukserne. Det er vinderen. Også lige en lille lækker detalje her. Det skal man altså ikke sove på. Balletmærket her på lommen gør altså lidt ekstra, så det ikke bare er et par normale jeans. Hvad siger prisen? T-shirten. Ja, jeg har en god idé. Okay. Den er sgu da også fed, den her. Den er faktisk fed, den her. 1300. Det går videre, vi har den. Den her. Jeg tror ikke, den er meget god. Skal vi også have nogle bukser, jo? Vi skal have fundet en fed t-shirt nu, og jeg tænker, at jeg gerne vil ramme et prisleje på sådan 400-500 kroner. Kan du anbefale en god t-shirt et sted? God t-shirt. God basic t-shirt. Yes. Er der en eller anden medarbejder til at få hjælp? Men jeg kører min egen stil. Ralle, han er meget det der, hjælp mig lige, jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal gøre. Jeg er meget sådan, nu tager jeg den selv i egen hånd, ikke? Yes. Se, nu snakker vi. Ja, fornøjelse. Nu mangler vi bare jakken. BLS. Han har selvfølgelig meget BLS i forvejen, ikke? Det er det eneste, der er ved det. Men jeg tror faktisk, det her kunne være rigtig fede til den her. Klassisk, fede, moderne bukser. Fed farve. 1200 for de her. Det er et scoop. Jeg får vej med, hvor vi skal hen om år. Altså, de her varsity jackets, de er blevet rimelig populære. Jeg ved ikke, hvad jeg tænker her. Lad os lige se prisen. 2500. Jeg bryder budgettet med 50 kroner. Hvad tænker jeg? Rigtig, rigtig vigtige ting her, ikke? Jeg skal ikke spille modeekspert eller noget. Men hvis vi kan få tingene til at matche både en farve for bukserne og trøjen, så har vi simpelthen et drømmeoutfit. Så allerede her vil jeg jo mene, okay, de her de er et klasse bud på, hvor vi kan komme hen af, ikke? Der er også Samba. Også op i tiden. Vi går med Sambaen. Det gør vi sgu. Så er der nok mange, der tænker, Søndergaard, nu bryder du budgettet med 50 kroner. Og det gør jeg. Så derfor bliver vi nødt til at finde en ny strategi i det tøj, vi har liggende derovre. Så jeg ved ikke, om jeg er helt væk, men er det ikke bare dem her? Jo, vi tager dem her. Ja, når det tager så lang tid, jeg har bare været fedt. Er du done? Jeg er done, gamle. Er du klar, eller hvad? Jeg er ikke i tvivl, om jeg har vundet. Jeg har vundet. Kom nu, mand. Kom nu.
Jamen, jeg arbejder med magasin til daglig. Jeg har det her sådan en skilt, der hedder personlig shopper. Hvad kigger du efter, når du leder efter et lækkert outfit, kan man sige? Men jeg synes, det handler meget om person, om man klæder det tøj, man er på. Ja. Jeg synes, det er det vigtigste del, at man, altså, man får fremhævet sine fordele, ulemper og får skjult. Mm. Kan du følge mig? Ja. Jeg tænker, du starter med at prøve mit outfit. Her er outfittet. Så vi ses om 5 minutter. Jeg synes, du ramte godt. Du kan sige, moden i dag er bare med jeans igen, som vi står pæn i. Yes. Men workwear er helt tilbage, 90'erne tilbage igen jo. Og det kan jeg huske, dengang Diesel startede med det Levi's, så det er jo den der, jeg har selv den der type buks der også. Yes. Så jeg vil sige, der må jeg rose dig virkelig jo. Og så synes jeg, sådan nogle som basic sneaks altid holder. Der er mange fashion sneaks i dag, men et par basic sko, klassisk hvide, jeg synes, de holder altid. Så er den der lidt college jakke, ikke? Den tager det mest. Den er, jeg synes, det passer til hans stil, som jeg ser ham som person. Han har det rigtige hår, kan du se i dag. Ja, jamen, det skal det. Skal være lidt nusset for oven, ikke? Lidt pretty boy, ikke? Og skægstuben er der også på vej, ikke? Så jeg synes sgu, at det ser meget okay. Det er frisk ung. Det er ikke virkelig sådan over fashion, men en god klassisk pæn stil, der passer ham godt. Fedt. Værsgo, min dreng. Tak for det. Ind og klæde om. Og jeg er ikke i tvivl om, at du kommer ud med en fremragende outfit. Der er ikke så meget til det. Det er det her, du får. Ja, det er det her, du får. Okay. Den jeg klæder om. Vi ses. Ja, vi ses. Jeg vil faktisk sige, at dit sæt er mere sådan fashion. Hvor hans er mere, du kan sige, street basic, ikke? Ja. Altså, fordi du kan se, strøgen er jo lidt mere anderledes. Det er sådan et specielt mønster. Det er ikke en hvem som helst at vælge. Men kan man, som det hedder, smart af, pull it off, så er den jo rigtig cool. Som du selv siger, nu er kæde også moderne, så du sagt, som du snakker om, at han skulle have en stor halskæde på, og det civile giver sig lidt mere, endnu mere råt, ikke? Så en pretty boy med lidt hardcore halskæde, så bliver han lidt mere mandig også, ikke? Og så skoene, de er jo the latest fashion, de der. Han har workwear-bukserne på, men du har valgt en mere clean stil, hvor han så mere streetet for det mere slidt. Så jeg vil sige sådan, som jeg sagde, god stil og fashion, jamen din er en god klassisk stil, hvor den du har valgt til ham, synes jeg, der er mere fashion, for du kan se, der er lidt mere twist og tanker bag detaljerne. Hvem har givet det bedste outfit til den anden? Jamen jeg vil sige, outfitsmæssigt er det, du har, vil jeg sige, det mest våde. Ja. Han har tur, han har sat sig, der er en plan med farver og det hele. Ja. Så jeg vil sige, kreativitetsmæssigt får du bank. Okay. Men du kan sige, brugsanvendeligt, daglig og som det, du kan sige, hans personlige stil ramte du tættest på. Ja. Og som personlig shopper skal jeg jo både kunne gøre begge dele. Så jeg vil sige, at med kunden har altid ret, og det skal klæde kunden at have det godt, så har du jo vundet stort, for han var meget glad for det, han havde. Men hvis du tager fashionmæssigt, har han stadig vundet. Så jeg vil sige, at hvis du skulle få en kriterie af kunden, som er lykkelig og glad og kommer tilbage en anden gang, så er du en god venner. Simpelthen, det tager første udfordring. Du kan godt godkende den. Ja, jeg kan godt se, hvad I mener. Altså, det her det er meget sådan, nu gør jeg det. Sådan awardshow-agtig vibes. Men det her, godt klassisk outfit. Du kan godt selv tage det her på. Godt i hvert fald. Vi tager det. 1-0, simpelthen. Vi skal videre til næste udfordring. Som mange af jer måske ved, så mine venner, der er med i videoerne, de får faktisk ikke penge for at være med. De gør det simpelthen af ren fri vilje. Så i dag, der tænker jeg, Jon elsker sit outfit, så derfor skal du selvfølgelig have det. Du giver det simpelthen. Come on now. Mener du det? Come on now. Danske Mr. Beast. Nej, nej, nej. Kom nu, jeg skal ud og drøbe lidt nu. Come on now. God stil, tak. Come bare. On now. Tak bare. Come on now. Næste udfordring repræsenterer menneskets høresans. I denne udfordring kommer vi nemlig til hver især at lave en playlist på 10 sange, og vi kommer derefter til at sende den til en kunstner, en meget anerkendt kunstner, som kommer til at vurdere, hvem af os, der har det bedste øre? En gamle, vi diskuterer tit, hvem der har den bedste musiksmag. Hvor den bedste mand vinder. Come on now, dog. For lige at finde mit sande underground musik, jeg. Skal vi selvfølgelig ned i kælderen, ikke? Nu vil jeg sætte mig, drikke en Red Bull, og så vil jeg lave den absolut bedste playliste. Jamen, de meget anerkendte artister, vi skal sende playlisten til, det er faktisk Lasse Skriver og min gode ven, Mads Christian. Så nogen vil jo nok være tilbøjelige til at tænke, okay, nu skal der fuld fløde, nu skal der fuld white boy. Men det lytter jeg ikke til. Så jeg kommer stadigvæk til at køre over i min rap-genre. Jeg lytter til meget dansk rap, jeg lytter til meget udlandsk rap. Og det kommer til at faktisk at være alle 10 sange på min playlist. Så det er planen. Noget jeg har lært de senere år med musik, nu bliver det meget snak, snak, snak. Men det er, at det bedste musik, det er det du viber til.
Så det er min vibe, og så må vi se, om de 10 sange, det er noget, der falder i dommernes smag. Skål. Første sang allerede. Skarp lys. Chili. Absolut fornøjelse. MJP, der MVP, hvor jeg skal også. Ja, bliver det dobbeltmoral sådan noget, men jeg tænker, vi bliver også nødt til at have noget white girl music ind til de to fucking white boys, okay? California Girls, klassiker. Altså, jeg tager på, jeg har en kæmpe lang playlist, hvor jeg har mange bangers, så jeg tænker bare, at jeg tager en masse. Ved du hvad? Et lille shameless plug. Smid MC's nye sang på playlisten også. Så blev jeg færdig. Jeg har 10 sange her. 10 sange er blevet lavet nu. Come on, now dog. De bliver sendt afsted til Lasse Skriver og MC nu. Og så må vi jo finde ud af senere i videoen, hvem har det bedste øre. Næste udfordring repræsenterer menneskets smagssans. Vi skal nemlig dyste mod hinanden om, hvem der kan lave den bedste pizza for at teste vores smagssans. Og hvordan finder man ud af, hvem der laver den bedste pizza? Det er selvfølgelig ved at spørge sin lokale pizzamand. For han ved jo lige præcis, hvordan pizzaen skal laves, og det er ham, der bestemmer. Så er der hernede en absolut fornøjelse. Så sidder vi her jo. Det gør vi. Skal vi til at lave en pizza? Jeg vil gerne lave en snasket kebabpizza til min gode gamle ven dernede. Det gør mig faktisk lidt ked af det. Fordi jeg kender ham, og jeg ved, at hans yndlingspizza, det er faktisk kebab. Pizzadejen her, ikke? Ja. Lidt anderledes i forhold til dig. Min, den er allerede lavet. Alle ved det her klassikeren. Altid den her, hvor man ruller. Det er den bedste. Der findes ikke nogen bedre. Først og fremmest så har vi købt surdejsbrød. Og udover det, så skal der selvfølgelig tomatsovs på. Der er mange ting, at tomatsovs er det bedste på en pizza. Ved du hvad jeg tænker? Fuck tomatsovs. Jeg har spist det på pizza i hele mit fucking liv. Nu kører vi altså mascarpone. Nu er vi tilbage til hvad Bøf han snakker om, ikke? Fordi Bøf han snakker det der om fashion og god stil. Okay. Der har jeg da sådan lidt mascarpone. Er vi ikke ude i noget fashion der? Altså tiderne skifter bare. Det, der altid holder, det er bare en god tomatsovspizza. Det er den gode stil, jeg kører herover. Skal der så ost på nu, egentlig? Jeg hjælper dig ikke. Altså, manden er allerede færdig. Mand, altså, kig på ham. Han ved ikke om, hvordan man laver en pizza. Og han sidder og siger, at han laver den bedste. Der kommer flere lag. Det her er det første lag. Men det er fuldstændig vanvittigt, det du har gang i nu. Så du kører bare rækker af kartofler nu. Let me cook. Jeg laver lige kebab ind imellem osten. Nej, hvad jeg sidder og kigger på det over. Altså, er der ikke nogen nede i kommentaren, der lige vil sige noget til det der? Og vi er enige om, salat det kommer på til allersidst, ikke? Det tager man ikke med ind i ovnen. Kan du ikke hjælpe mig med det? Please. Det der kunst nede skære kartofler, det er, at det skal være så tynd, så tynd, så tynd. Laver det for tykke, så ødelægger du hele pizzaen. Hvad er den bedste pizza, der nogensinde er blevet lavet? Kebabpizza. Margherita. Margherita pizzaen er den bedste pizza, der nogensinde er blevet lavet. Og lad mig fortælle jer hvorfor. Fordi margherita pizzaen er den eneste pizza, der faktisk kan være god. Fordi du kan måle meget bedre med margaritaen, om den er god eller ej. Kan I følge mig? Sådan der, så begynder min pizza også at ligne noget. Trækket er først og fremmest aldrig hælde direkte på flasken, for så vælter det ud med olie. Kør det ude i kanterne, så får du den helt sprøde kant. Jeg er færdig. The secret ingredients. Ricotta. Det her. Det er gamechangeren, der viser, har du en tidsmand, der er over 10 cm. Ærligt, jeg troede, at ricotta havde en anden, densitet. Jeg troede, det var sådan nogle slags... Nej, det er hytteost. Nej, jeg har bare ikke det over. Alle, der sidder derude. Ja, jeg læser jeres kommentar. Det er crazy, det her. Alle ved godt, at en pizza, ikke? Kan aldrig få for meget ost. Jeg laver lige kebab ind imellem osten. Nej, hvad er det, jeg sidder og kigger på det over? Altså, er der ikke nogen nede i kommentaren, der lige vil sige noget til det der? Og der er nok nogle vise mennesker, der sidder derude og tænker, okay, nu skal der ikke mere ost på den pizza. Yep. Yep. Hvis du vinder med den der pizza, der er lige der, så mener jeg seriøst, at min lokale pizzamand, jeg tror, jeg har købt for over 10.000 kroner nede igennem livet, kommer aldrig til at købe derinde. Og se, så er der mange, der sidder og siger, jeg hedder Jonathan, jeg putter det over på en ske. Nede i Italien, hvor jeg kommer fra. Tommelfingeren ovenpå, og så gør det sådan her. Salt er det, der gør, at mad smager godt. The peber. Sådan der, bum. Min pizza er done. Ja, tak. Umiddelbare tanker. Vi skal til at smide den i pizza... Ja.
Plazas ovn? Jamen, jeg er så glad for det, for det kommer til at op min pizza. Det kommer til at op pizza. Det kommer den sprøde kant herude. Okay, jamen altså, det ser godt ud. Nej, det gør det ikke. Okay. Ej, hvor er det smukt, det du, der. Ja, ja, selvfølgelig. Det er klart, den kebab pizza. Lige præcis. Okay. Det er dig, der skal smage og vurdere, hvad der smager bedst. Ja, jamen bare kom. Start der. Kæld dig for. Den er god. Mangler salt. Mangler salt. Ja, vi har ikke puttet salt på overhovedet. Han har ikke puttet salt på overhovedet. Skal man putte salt på sin pizza, inden ja, den skal i ovnen? Ja, sgu da. Mm-hmm. Skal man nemlig... Kan du smage? Ej, hvor den god. Den smager godt. Ej. Den smager godt. Det gør nej. Ja. Er færdig, eller? Det ved jeg sgu da ikke. Kartoflerne kan godt mærke det. Åh, de er hårde hvide. Jeg tror ikke, den er så god, den her, vel? Nej, den er lavet. Kan du mærke det, kartofler? What, den smager godt. Ej, den smager godt. Ej, hvor er de hårde, de kartofler. Ej, lad nu være, så hårde er de ikke engang. I har fået en dårlig bid. Nej, den var så hårde. Vær helt ærlig. Helt ærlig. Jeg skal sige helt ærlig, ikke? Ja, den er bedst. Den er bedst. Den er bedst. Han tager lige en kebab for alle. Ja, jamen jeg vidste, at han ville vinde på den der skide kebab, mand, altså. Ja! Arbe, kartofler, den er ikke færdig. Nej, præcis. Kartoflerne, ja, det er ret nok. Og du har ikke nogen tomat også. Nej. Nå, fornøjelse. Ja, Arbe, bare spis dig. Tak for det. Ja, vi skal virkelig tage dem med. 1-1, gamle. Står det lige nu. Og vi skal altså til at finde ud af, det vi har ventet på hele dagen. Hvem har det bedste øre? Hvem har det? Lasse Skriver og MC, de har nemlig sendt os en video, hvor de forklarer, hvem af os, der har lavet den bedste playlist. Og den skal vi tjekke ud nu. Konsekvensen af den udfordring, hvis man taber, er, at man må poste en story på den anden persons Instagram. Ja. Vi skal vælge vores yndlingsplaylist. Ja. Og to rigtig gode bud, vil vi lige sige til at starte med. To fantastiske bud. Vi har lyttet. Vi har gjort os umage. Lyttet meget grundigt. Skal vi tælle ned på tre og sige vores yndlings? Lad os gøre det. 3, 2, 1. Nummer 1. Skal vi lige forklare lidt for os? Ja. Altså, jeg kendte flere sange på 1'eren, som også sang på. Ja. Ej, hvor du klam! Hvor er det sygt, mand! Hvor er det sygt, jeg vidste det, mand! Jeg vidste det virkede. En af deres sange, det er så klogt. Det er så klogt. Hvor er det vigtigt? Hvor er det vigtigt? Hvad kan jeg sige? Jeg skal poste en story, gamle. 2-1. Til Søndergaard mod Jon. Come on now. Ja, tak. That's the spirit. Jeg tager simpelthen et billede af din sko, og så poster jeg. Se min nye fede sko. Ej. Den er postet. Det var simpelthen videoen. Hans story konsekvens er live lige nu. Jeg havde de bedste sanser. Jeg håber, I synes, det var en banger video. Der har været en masse effort i det. Absolut fornøjelse. Og godt at have dig med. Come on. Ja, lige måde. Come on now.